Her den 17. om lørdagen, så skal der tages afsked med det gamle rådhus, og der er en gruppe mennesker, der har samlet sig om at lave en event, og vi står her med to af dem. Kan I fortælle lidt om, hvad det går ud på? Jamen, det går ud på, at det gamle rådhus, som jo har været, kan man sige, magtens centrum i Middelfart Kommune i rigtig mange år, ikke længere skal stå sådan, som det står i dag, og det vil vi gerne fejre og tage afsked med det gamle rådhus på en lidt anarkistisk måde. Vi vil gerne have, at der er en hel masse kunstnere, der kommer ned og ytrer sig på vægge, og vi vil gerne have unge mennesker, der kommer ned og ytrer sig i åben mikrofon og så videre. Rigtig mange sjove, spændende ting i de her fantastiske rum, som sagt har det jo været magtens centrum i mange år. Og det er det alt fra musik og maleri, og alle er velkomne, eller hvordan fungerer det? Ja, det har udviklet sig. Altså en af de rigtig sjove ting, det er, at der er en masse vægge hernede, og dem kan man jo skrive og male på, og det er vi meget optaget af, og derfor har vi også sendt budskab ud til børnehaver og skoler og vidt og bredt, og vi har også noget i Middelfart, der hedder Billedskolen, og sagt, jamen de må gerne komme ned og male, ikke bare på selve dagen, men hvis de har nogle idéer om, at de kunne bruge det, så må de komme herned i nogle dage, inden det går i luften den 17. og male der på væggene. Og så er der også nogle folk, der spiller, og vi håber også, der måske kan dukke nogle sangkor op. Vi ved det ikke, men vi prøver. Og så er der som end nogle folkedansere, der kommer ind ud fra Roerslev. Så der bliver forskellige ting og sager. Og så bliver der også lidt om det med, hvad er historien om Rådhuset. Museet og Byarkivet, de får et rum, og der kan de sætte nogle billeder op. Og hvis folk har noget på hjerte, at de kan huske, at det blev bygget, og de har arbejdet her, og de har gamle fotografier, så kan de komme med dem og få en snak. Og tilsvarende så bliver der også et lille rum med, hvad er det nye, der skal komme efter det her. Så det bliver sådan bredt. Og en af de helt store ting, det er jo, at Walker er kommet med. Det er nemlig rigtigt, hvad Peter siger, at Walker er med. Og det er vi jo rigtig glade for, fordi Walker havde planlagt det, de kalder åben mikrofon, ude på Walker. Men da de hørte om muligheden for at komme ned og lave åben mikrofon på Rådhuset, så slog de til. Og det glæder vi os jo rigtig meget til. Åben mikrofon skal forstås på den måde, at man kan komme, få en mikrofon, og så kan man ytre sig om ting og sager, typisk jo fra et ungdomsperspektiv. Og det er jo som regel det mest spændende perspektiv. Så det glæder vi os enormt meget til. Og der bliver selvfølgelig også, i forbindelse med den åbne mikrofon-event, så bliver der jo fest og glade dage hernede på det gamle rådhus. I øvrigt så laver vi nok også, ja det gør vi, vi laver et lille rum, hvor vi også viser gamle middelfartfilm, hvor man så kan komme ned i det her vidunderlige gamle, kan vi vel godt kalde det nu, rådhus, og se gamle middelfartfilm den ene dag, altså lørdag den 17. Jeg mener også, vi har talt om, at der skal laves et ordrum, hvis man kan kalde det det, kom ned og find og skriv dit yndlingscitat. Det kan være fra en film, eller det kan være fra en politiker, eller en anden væsentlig ting, som man kan skrive på væggene hernede. Ja, så vi håber meget, at Rådhuset med de her dejlige rum, åbne, nøgne, afklædte rum, og med, der er jo mange hvide vægge, måske ikke lige her, hvor vi står, så der kan skrives meget, og der kan males meget, og fortælles meget, og det kan man gøre også på selve aftenen. Vi sørger for, at der er maling og pensler og tusser til at skrive med og så videre, så man kan måske også komme og skrive noget op. Så kan man sige, hvad bliver der så af alt det gode arbejde, alle de gode ord og alle de gode billeder og sådan noget? De bliver jo, om jeg så må sige, banket ned og fjernes, men vi er jo så flinke og venlige, at vi tager nogle billeder af det og gemmer det som en dokumentation af det her. Vi har også været inde på, at der er nogle unge mennesker, der har nogle idéer om, at de kunne tage sådan nogle fotografiapparater oven på hovedet. Jeg ved ikke, det hedder noget moderne, jeg ikke lige kan huske. Og dem kan de så drøne rundt med midt under arrangementet og optage alle mulige sjove og skæve og gyngende billeder af det hele. Og så kunne vi også samle det op. Og hvis nu også for eksempel lokal TV kommer og tager noget og så videre, det håber vi jo meget, I gør, så
så vil vi lave en efterbegivenhed, og jeg våger at sige, det vil de godt gøre nede i biografen. Ja, det vil vi gerne. Det var godt. Det var dejligt. Forhandling her for åben mikrofon. Det vil de gerne finde tid til at stole dernede, og så kunne vi jo sidde og nyde på et eller andet tidspunkt. Hvad er det for noget sjov, vi har haft gang i her, inden de lukkede helt ned? Jeg kan også forstå, at der er stadigvæk chancer, hvis man nu har nogle sjove idéer til at tage kontakt til jer. Hvem skal man kontakte, hvis man gerne vil involveres i det her? Hvis man nu er kunstmaler eller musiker og måske gerne vil herned og altså, spille. Man er meget velkommen til at komme ned i biografen nede på Kulturøen Panorama og ja, lige give sådan en kort forklaring af sin idé. Og så er man, kan jeg vist godt love, straks en del af begivenheden. Ja. Hvis man har lyst til noget, så er der ingen, næsten ingen, der vil sige nej eller begrænsning for det. Der er jo rum nok, kan man sige, ja. men vi lægger vægt på, at det skal være sådan, nu bliver det lidt højtidligt, sådan en multikulturel begivenhed, underholdende, aktivt osv., så det er lidt deromkring, vi skal have det. Men man kan kontakte hvem som helst i den gruppe, vi er, ja. og hvis man vil have sådan et officielt sted, så kan man gå ind og skrive min mailadresse, den kan det man også skrive til. Okay. Jamen, så mangler vi lige en ting. Hvornår for folk, der gerne bare vil se eventen, hvornår skal man møde op det om lørdagen? Hvornår jeg synes starter faktisk, det? Vi mangler to ting, fordi jeg synes, der er noget, der er rigtig vigtigt. Og det er, at den her åben mikrofon-event, som Walker laver, den kommer til at foregå i byrådssalen. Og det synes jeg jo er en fantastisk symbolsk ting, at i den sal, hvor der er taget så mange store beslutninger, der kommer ungdommen nu og giver deres mening til kende omkring byens udvikling og om ungdomsliv i Middelfart. Det synes jeg er en meget, meget, meget smuk symbolik. En meget anderledes byrådsmøde, kan man sige. Det må man sige, ja. Du mangler en ting mere, ikke? Eller hvad? Nej, det var mere med, hvornår folk skulle komme, hvis man nu ikke er involveret. Vi har jo haft sådan en løbende planlægning, men nu må vi beslutte os. Så det program, som den her gruppe står for, det kommer til at gå fra klokken 6, altså fra klokken 18, og så frem til klokken 22. Og der vil også ske noget sådan lidt mere, hvad skal man sige, alvorligt, højtidligt eller et eller andet. Der blev jo nedlagt en grundsten i sin tid. Vi er på jagt efter, hvor er den grundsten? Og kan vi sørge for at redde den og få den med os? Og måske skal vi have vores borgmester til at lede efter den sten og hakke den ud af rådhuset, så vi kan få den med. Og så har vi hørt noget om, at en kunstner måske vil dekorere den, så det ender faktisk med, at vi får en ting med, en del med af rådhuset, som vi dyrker op som sådan en fint lille symbol. Og hvem der skal have den og hvad, det ved jeg ikke, men må ikke det er byen, kommunen, der skal have den på en eller anden officiel måde, så måske får den en central plads i det nye rådhus. Hvem ved? Det kunne man jo godt tænke sig. Ja. Men I skal have tak, fordi I lige vil snakke lidt om projektet, og så yes. Så ses vi på det gamle rådhus lørdag den 17.